God aften og velkommen til programmet. I dag skal programmet handle om olie. I det forsøg så før, der viste vi, hvordan vi afbrændte noget benzin. Rensningsbenzin, hvis vi skal være helt præcis, men det minder meget om benzin. Det viser så, at vi tager en CO2-sensor og putter ned i, for at vise, at det her vil udlede en helvedes masse CO2. Og det kan man også se her. Vi går ned fra at være nede på 250.000 del til at gå op og ramme 25.000. Og det er en væsentlig stor forskel, og det er derfor, at man skal passe på med at brænde sådan noget her af. Det er fordi, det giver sådan en stor forskel i den atmosfæriske luft. Fossile brændstoffer er organisk materiale, der fra urtid har ligget begravet under mange lag ler og sand. Det har så ligget under kæmpemæssigt tryk, uden tilførelse af nogen som helst form for ild, og så er det igennem mange millioner år blevet omdannet til olie. Den dag i dag, der bruges olie til rigtig mange ting. Vi bruger det til for eksempel benzin, diesel, smørelse til maskiner, til at lave elektricitet, petroleum, og så bruger vi det til noget så spredt som tandpasta. Vi vil med det her forsøge at genskabe drivhuseffekten. Vi har i den her kolbe har vi puttet CO2, og i den her har vi helt almindelig luft. CO2 det gør sådan, at solens stråler de ikke kan komme væk fra jorden igen, når de har været reflekteret fra jordens overflade. Og det vil så resultere i, at jorden bliver varmere, og det vil vi vise med, at den her kolbe den gerne skulle blive varmere. Og vi sætter den nu til at starte, og så kommer vi tilbage igen om et par timer. Eller en times tid. Som I kunne se i det tidligere forsøg, forsøgte vi at simulere drivhuseffekten. Drivhuseffekten det er, når CO2 fra de fossile brændstoffer bliver udledt efter afbrænding af de fossile brændstoffer, og lægger sig som et lag af CO2 op i atmosfæren. Når solen stråler til at komme ned som kortbølgede lysstråler, så bliver det reflekteret fra jorden og rører tilbage ud med rummet som langbølgede varmestråler. Men det her CO2-lag, det gør så, at varmestrålerne de ikke kan komme ud igen, og derfor bliver de skudt tilbage mod jorden, og det resulterer så i, at jorden bliver opvarmet. Som vi så i forsøget før med de to kolber, hvor den ene havde atmosfærisk luft, og den anden havde ren CO2, der kan man se, at den med ren CO2 får en meget højere varmestigning, og den rammer næsten helt op ved de 37 grader, 37,5 grader. Og imens den anden, den ligger sådan 2,5 grader lavere, og den er så væsentligt stor, den her, og vi har kun lige ladet den stå i en time. Der vil dog komme et endnu større udslag, hvis vi lader den stå længere tid. Som med vores jord, der sker der det, at den står meget længe, og varmen stiger hele tiden, og det gør altså, at poler smelter, og dyrearter uddør, og det er altså meget slemt, at polerne smelter, fordi vandstanden stiger, og byer bliver oversvømmet. Og vi får også flere naturkatastrofer. Så mange tak for i aften.